أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد, سيد الأولين والآخرين. Assalamu alaikum, kære brødre og søstre. Jeg lægger ud med at recitere noget af Al-Quran, og derefter så går vi i gang med det pensum, som vi skal fortsætte med i dag. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. Inshallah, jeg lægger ud med at fortsætte med den her hadith, som er den anden hadith i
af de 40 Nawawi hadith. Vi har allerede gennemgået noget af den, inshallah. I dag fortsætter vi den, og der er mulighed for, at vi afslutter den i dag. Nu må vi se. Men jeg lægger ud med at sige Bismillahirrahmanirrahim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad, sayyidil awwalin wal akhirin, man ba'athahu Allah ta'ala rahmatan lil alamin, hadiyan wa mubashiran wa nadhira, وداعيا إلى الله بإذنه سراجا وهاجا وقمرا منيرا أدى الأمانة ونصح الأمة فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا من أنبيائه. Jeg starter med Allahs navn, den nådige, som er nådefuld over for muslimer, som ikke muslimer i denne verden, og den hvis noget alene tilkommer muslimerne i det næste liv. Og må Allah subhanahu wa ta'ala hæve rangen af vor mester Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, og beskytte hans nation mod det, som han frygtede for den. Jeg bevidner, at der er ingen anden guddom end Allah, den ene, som ingen partner, ingen lig, intet udseende, ingen form, ingen skikkelse, ingen dimensioner, ingen størrelse, ingen grænser har. Den, som eksisterer uafhængig af tid og sted, og den, som ikke har brug for nogen eller noget. Og jeg bevidner, at hans profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam er hans sendebud, udkåret og elsket. Han er vor mester og øjenfryd, sallallahu alaihi wa sallam, som Allah ta'ala belønner ham, som han belønnede andre af sine profeter. Men i hvert fald, jeg læser den anden hadith op, i hvert fald til hvor vi er nået, og så ellers så går vi bare i gang med at forklare. Og som sagt, så påminder jeg mig selv og jer om at have en oprigtig hensigt. Lillahi ta'ala, barakallahu bikum. Husk, det er en god hensigt om at overvære den her lektion, om at lytte til den her lektion i søgen efter belønning fra Allah subhanahu wa ta'ala. Men i hvert fald, den anden hadith er fra kæden af Umar, at han sagde, mens vi en dag var hos Allahs sendebud, må Allah ophøje hans rang, trådte en mand pludselig ind til os med kridhvidt tøj og dybt sort hår. Der kunne ikke se spor af rejse på ham, og ingen af os kendte ham. Han satte sig foran profeten sallallahu alaihi wa sallam med sin knæ mod hans og med sine håndflader på hans lov. Han sagde, O Muhammad, fortæl mig om islam. Allahs sendebud, må Allah ophøje hans rang, sagde, islam er, at du bevidner, at der er ingen anden guddom end Allah er, og at Muhammad er Allahs sendebud. At du ud fra bøn betaler den forpligtede almisse, faster måneden Ramadan og foretager pilgrim ved huset, og midlerne dertil er dig tilgængelige. Han sagde, du har talt sandt. Han, det vil sige Umar, sagde, vi undrede os over ham. Han spørger ham og giver ham medhold i svaret. Han sagde, så fortæl mig om troen. Og det er faktisk der, vi er nået til i dag. Fortæl mig om troen. Han sagde, at du tror på Allah, hans engle, hans bøger, hans sendebud, den yderste dag, samt at du tror på skæbnen, på både det gode af den som det onde. Og dertil sagde han, du har talt sandt. Og derefter så spurgte han sagde, fortæl mig om al-ihsan, som er en status, det vil sige det mest noble deraf. Men i hvert fald, Sayyiduna Jibril alaihi salam spurgte profeten sallallahu alaihi wa sallam, han sagde, fortæl mig om al-iman. Al-iman vil sige troen. Og så sagde han alaihi salatu wa salam som svar, at du tror på Allah, hans engle, hans bøger, hans sendebud, den yderste dag, samt at du tror på skæbnen, på både det gode af den som det onde. Og her er det vigtigt at påpege, at profeten sallallahu alaihi wa sallam fortalte om de vigtigste sager i troen. Det vil sige islams 6 vigtige trosartikler. Og ikke fordi, at islam ikke indbefatter flere trosartikler end dette. Jo, der er mange ting, som vi tror på, som ikke er nævnt i den her hadith. Men her er det vigtigt at påpege, at det er de vigtigste trosartikler i islam. Og han lagde ud med at sige, at du tror på Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabarak wa ta'ala siger i al-Quran, فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ مُتَقَلَّبَكُمْ وَمَثْوَاكُمْ. Som betyder, så vid,
Eller så fasthold dig til, at der ingen anden guddom end Allah er, og bed dernæst om tilgivelse for dine og de mandlige, såvel som de kvindelige rettroende synder. Og Allah kender jeres gøren og jeres opholdssted. I hvert fald, Allah subhanahu wa ta'ala meddeler sig det her vers, at profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam holder sig til, at der ingen anden guddom end Allah er. Og Allah subhanahu wa ta'ala har værnet om profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mod forfald. Det vil sige, at Allah subhanahu wa ta'ala har skænket Muhammad den sande troen på allerede fra før han blev profet alaihi salatu wassalam. Profeten sallallahu alaihi wa sallam plejede at isolere sig i An-Nur-bjerget i grotten Ghar Hira, hvor han plejede at tilbede Allah subhanahu wa ta'ala selv, før han modtog profetskabet, før han modtog åbenbaring. Og det er fordi, at Allah subhanahu wa ta'ala inspirerede den rette tro i profetens hjerte, alaihi salatu wassalam. Det vil sige, at profeten Muhammad troede, før han modtog åbenbaring, at der fandtes en skaber, og at denne skaber er forskellig fra skabningerne, og at denne skaber ikke ligner nogen eller noget. Han reflekterer over universet ved at kigge på skabningerne, så reflekterede han over universet, alaihi salatu wassalam. Og som jeg sagde i gårdagens lektion, at hvis en person reflekterer over skabningerne, så kan han komme frem til Allahs eksistens subhanahu wa ta'ala, i det, at der er tegn i alt hvad der er omkring os på Allahs eksistens subhanahu wa ta'ala. Så tilbedelsen af Allah subhanahu wa ta'ala sker ved, at man besidder kendskabet til Allah. Det vil sige, at man besidder det rette kendskab, sammenføjet med at ophøje ham i overensstemmelse med, hvad der er passende for ham, subhanahu wa ta'ala, og at underkaste sig hans befalinger ved at adlyde ham, samt at afstå fra, hvad han har forbudt, subhanahu wa ta'ala. Så Allahs skabning, min kære bror og kære søster, vores kendskab til Allah subhanahu wa ta'ala er ikke ud fra et omsluttende kendskab til Allah, men et kendskab til, hvad han beskrev sit selv med af egenskaber. Og vi som skabninger er skabt og tilblevet, og denne her viden, og denne her begribelse er også skabt, og vores forstand er skabt. Så lige meget hvor stor opfattelse man besidder, så er hans opfattelse en grænse. Så kendskabet til Allah subhanahu wa ta'ala er ikke en omsluttende kendskab til ham, men det er ved at vide, hvad der passer for ham, og hvad der ikke passer for ham. Hvad der er passende for ham, og hvad der ikke er passende for ham. Så vores kendskab til Allah subhanahu wa ta'ala er ikke ud fra en omsluttende kendskab, men en viden om det, der passer for skaberen, og det, der ikke passer for skaberen subhanahu wa ta'ala. Og her er det vigtigt at påpege, at kendskabet til Allah har fortrin over enhver anden kendskab. Det vil sige, at den vigtigste viden at indhente, det er viden om Allah subhanahu wa ta'ala. Det er hvad? Det er viden om Allah subhanahu wa ta'ala. Så Allah subhanahu wa ta'ala er skaberen af det her univers, og han fortjener at blive tilbedt. Han fortjener, at vi tror på ham. Og Allahs største ret fra skabningerne, det er, at de tror på ham, og de ikke fejrer partner til ham. For det at fejre partner til ham, subhanahu wa ta'ala, det at associere partner til ham, subhanahu wa ta'ala, hører til afgudstyrkelse, hvilket er noget af det værste, som man kan bedrive. Så Allah subhanahu wa ta'ala er skaberen, og han fortjener, at vi tilbeder ham, at vi tror på ham. Så det værste en skabning kan gøre, det er at benægte Allahs eksistens, hvilket er det, som kaldes ateisme. Det vil sige Guds fornægtelse af, at der er en skaber, altså han afviser, at der findes en skaber. Det er den værste form for kufr. Det er på Allah subhanahu wa ta'ala, at benægte Allahs eksistens. Den værste, at det værste kufr, det er at benægte Allahs eksistens subhanahu wa ta'ala. Som sagt, i hver af Allahs skabninger er der tegn på hans eksistens subhanahu wa ta'ala. Og hvis man bruger resonemanget korrekt, så vil man komme frem til skaberens eksistens. Så komme frem til hans egenskaber, ligesom for eksempel magt,
viden, hørelse, syn, liv osv. Så kendskabet til Allah subhanahu wa ta'ala, samt at tilbede ham, det er en ret, som Allah subhanahu wa ta'ala har fra os. Så vi skal have den rette kendskab til skaberen, for ellers er vores skaberen ugyldig. Så man skal kende skaberen. Og hvis en person er uvidende, hvis en person tillægger skaberen for eksempel magtesløshed eller svaghed, eller at han ligner skabninger på nogen som helst måde, så har den her person ikke troet på Allah. Man siger ikke om ham, at han har troet på Allah, men på en forkert måde. Nej, den her person har overhovedet ikke troet på Allah. Den her person har troet på en forestilling. Ja, han har indbildt sig noget og troet på det. Ligesom for eksempel, hvis en person tror, at Allah subhanahu wa ta'ala er noget lys, og tilbeder det her lys, jamen så har han ikke tilbedt Allah. Han har tilbedt en forestilling. Noget, som han har indbildt sig. En forestilling, og dermed så har han tilbedt det. Ergo har han tilbedt andre end Allah. Og det er lige præcis det, jeg snakker om, at associere partner til Allah. Det vil sige at tilbede andre end Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er det, som betitles på arabisk ashirk. Ashirk er afgudstyrkelse. Det er at tilbede andre end Allah. Så blot fordi, at en person kalder det, som han tilbeder Allah, er det ikke ens betydende med, at han har tilbedt Allah subhanahu wa ta'ala. Så hvis en person kalder det, som han tilbeder Allah, har han så tilbedt Allah? Nej, han har ikke tilbedt Allah. Så det rette kendskab til Allah subhanahu wa ta'ala, uden at få et partner til ham subhanahu wa ta'ala, er den vigtigste ret, som han har over for os. Så ja, Allah subhanahu wa ta'ala eksisterer, og der er tegn i alt, der henviser og refererer til hans eksistens subhanahu wa ta'ala. Og her er det vigtigt at påpege, at Allah subhanahu wa ta'ala eksisterer forskelligt fra os. Det vil sige, at hans eksistens er ikke ligesom vores eksistens. Kære bror og søster, din eksistens og skabningernes eksistens er fordi, at Allah har skabt dig. Allah subhanahu wa ta'ala har givet dig en begyndelse. Men Allah subhanahu wa ta'ala har ikke en begyndelse. Der er ikke nogen, der har skabt Allah subhanahu wa ta'ala. Der er ikke nogen, der har givet Allah subhanahu wa ta'ala begyndelse. For hvis Allah subhanahu wa ta'ala havde en begyndelse, der ville han ikke have været en guddom. Og der har han været i behov for andre. Og den, der er i behov, er svag og magtesløs. Magtesløshed og svaghed er umuligt for skaberen. Så Allah subhanahu wa ta'ala, huwa al-awwal wa huwa al-akhir. Huwa al-awwal, det vil sige, han er den evige, hvis eksistens ingen begyndelse har. Og alt andet end ham har en begyndelse. Så han er al-awwal i betydning af, at han ingen begyndelse har, andre har en begyndelse. Så Allah subhanahu wa ta'ala er evig i sit selv, evig i sine egenskaber og evig i sine handlinger. Hverken hans selv har en begyndelse, eller hans egenskaber har en begyndelse, eller hans handlinger subhanahu wa ta'ala har en begyndelse. Så Allah subhanahu wa ta'ala, som er verdenernes herre, han er den evindelige, ingen slutning har, og som hverken destrueres. Han har ingen begyndelse, men han har heller ikke en slutning, fordi Allah subhanahu wa ta'ala forandrer sig ikke, og hans egenskaber forandrer sig ikke. Forandring er tegn på begyndelse. Derfor må vi ikke beskrive Allah med forandring. Så Allah har ikke en begyndelse, og han forandrer sig ikke, og hans egenskaber har ikke en begyndelse, og hans egenskaber forandrer sig ikke. Fordi forandring er det tydelige og det stærkeste tegn på, at man har en begyndelse. Og Allah subhanahu wa ta'ala er ikke underlagt forandring. Der er et meget kendt udtryk, som araber benytter. Det siger, Subhanalladhi yughayyiru wa la yataghayyar. Det vil sige lovprisning til den, som ændrer, men som ikke ændres. Som ændrer, det vil sige, som ændrer i skabningerne. Den her forandring, der sker i skabningerne, det er fordi Allah subhanahu wa ta'ala forandrer i skabningerne. Og som ikke ændres, fordi han subhanahu wa ta'ala er ikke underlagt tid, og dermed er han ikke foranderlig. Allah subhanahu wa ta'ala forandres ikke, fordi han er ikke underlagt tid. Tid er en skabning. Vi er underlagt tid. Hvorfor? Fordi vi har en begyndelse. Og den, der har en begyndelse, forandrer sig. Allah subhanahu wa ta'ala har ikke en begyndelse. Ergo forandrer han sig ikke.
Og her er det vigtigt at påpege, at Allahs egenskaber heller ikke forandrer sig. For hvis Allahs egenskaber forandrede sig, der vil det være et tydeligt tegn på, at han selv er skabt og har en begyndelse. At der må være en anden, der har givet ham begyndelse, og det er umuligt. Det er umuligt i henhold til intellektet, umuligt tekstuelt, det vil sige i forhold til Koran og hadith. Allah Ta'ala siger i Al-Quran, وَيَبْقَى وَجْهُ رَبِّكَ ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ, som betyder, at der forbliver kun din herres wajh, majestetens og værdighedens indehaver, subhanahu wa ta'ala. Desuden er det vigtigt, at man ved, og faktisk en pligt at vide, at Allah subhanahu wa ta'ala, den althørende, den altseende, at han er den althørende og den altseende. Og Allah ta'ala har meddelt herom i Al-Quran i flere vers. وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ, det vil sige, han er den althørende og altseende. Og Allahs hørelse er en egenskab for han selv, subhanahu wa ta'ala, som ingen beskaffenhed har. Det vil sige, at Allahs hørelse er ikke med en øre, er ikke med en trommehind, er ikke gennem lydbølger. Allah subhanahu wa ta'ala hører alt hørligt, alt hørbart, uden at han har behov for et øre eller et andet instrument. Og lige så gælder Allahs syn. Allahs syn er en egenskab for Allah subhanahu wa ta'ala, som ingen beskaffenhed har. Han hører, subhanahu wa ta'ala, uden behov for redskaber, og han ser uden behov for redskaber. Han hører uden behov for redskaber, det vil sige ører eller øregang, og han ser, subhanahu wa ta'ala, uden behov for et øje, eller lys, kontakt, eller noget andet, subhanahu wa ta'ala. Du som skabning, du behøver et redskab for at høre, og et redskab for at se, og andre anliggender, men Allah subhanahu wa ta'ala er den, som ingen lige har, og han er den althørende og den altseende. Allah ta'ala siger i Al-Quran, لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٍ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ. Og verset betyder, der er absolut intet, der er lige ham, og han er den althørende og altseende. Og Allah subhanahu wa ta'ala fremførte sin udtalelse, لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٍ, som betyder, der er absolut intet, der er lige med ham, og dernæst sin udtalelse, وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ, som betyder, og han er den althørende og altseende, sådan så, at man ikke bliver indbildt, at Allahs hørelse og syn er ligesom skabningernes hørelse og syn. Så Allah subhanahu wa ta'ala ser alt, og hans syn ligner ikke vores syn, og han hører alt, subhanahu wa ta'ala, og hans hørelse ligner ikke vores hørelse. Desuden besidder Allah subhanahu wa ta'ala en vilje, hvilket er en egenskab, med hvilken Allah subhanahu wa ta'ala specificerer, hvem end han vil, blandt sine skabninger, med hvad han vil. Det er hvad, kære bror og søster, det er definitionen af vilje. Så når vi siger, at Allah er beskrevet med vilje, hvad betyder det, når du som muslim siger, at Allah er beskrevet med vilje? Hvad er definitionen af vilje? Det er at specificere det mulige med nogle egenskaber frem for andre, og med en tid frem for en anden. Altså for at gøre det lidt mere bogstaveligt, gøre det lidt mere forståeligt, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala har specificeret dig, kære bror, med at du er en mand. Og dig, kære søster, med at du er en kvinde. Dig, der har den her hårfarve frem for en anden hårfarve. Du har den øjenfarve frem for en anden øjenfarve. Du har den her højde frem for en anden højde. Og at du lever i den her tid frem for en anden tid. Så når vi siger, at Allah subhanahu wa ta'ala er beskrevet med vilje, så betyder det, at Allah subhanahu wa ta'ala specificerer sine skabninger med det han vil. Med hvad han vil. Således er den højagtet, og den anden elendig. Og den er lykkelig, og den anden er ulykkelig. Og den er smuk, og den anden er mindre smuk. Og så videre. Så Allah subhanahu wa ta'ala har specificeret sine skabninger med de egenskaber, som de er i besiddelse af. Som de er i besiddelse af. Og han er den mægtige
over alting, som intet kan gøre magtesløs, subhanahu wa ta'ala. Han er den mægtige over alting, det vil sige, at han magter alt. Alt hvad Allah subhanahu wa ta'ala vil have, skal indtræde i eksistens, magter han at skabe og lade indtræde i eksistens på det tidspunkt, som han fastsatte for det. Ingen gør ham afmægtig, og ingen gør ham svag. Wallahi, det er smukt at tale om skaberen. Det er smukt at tale om skaberen. Må Allah subhanahu wa ta'ala lade os være iblandt dem, der har kendskabet til ham subhanahu wa ta'ala og tilbeder ham på rette vis. Og kære bror og søster, han er den vidne. Han er den vidne. Med sin viden ved han alt. Han ved, hvad der sker nu, hvad der skete i fortiden, og hvad der vil ske i fremtiden. Så intet kan være skjult for ham. Intet kan være skjult for ham. Med sin viden ved han alt subhanahu wa ta'ala. Han ved tingene i detaljer. Intet er skjult for ham. For hvis noget var skjult for ham, der ville han ikke have været alvidende. Og uvidenhed er lige med svaghed. Uvidenhed er lige med svaghed, og svaghed er umuligt for skaberen. Ergo er skaberen vidne om alting. Og han er den levende. Han er den uafhængige. Og Allahs liv er en egenskab for ham, som ikke er med sjæl, ikke er med krop, ikke er med knogler, med marv, med muskler, med vener, med sener. Allahs liv er forskelligt fra vores liv. Hans liv har ikke en begyndelse, og har ikke en slutning. Hvorimod dit liv, kære bror og søster, den har en begyndelse, og den har en slutning. Så Allah subhanahu wa ta'ala lever, og Allah ta'ala har beskrevet sig selv med, at han er levende, blandt andet i det kendte vers, som mange, de fleste muslimer, kender uden ad. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, som er ayat al-kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Det vil sige, Allah, der er ingen anden Gud men ham. Han er al-hayy, han er al-qayyum, han er al-hayy, det vil sige den levende, og han er al-qayyum, det vil sige den uafhængige. Så Allahs liv er en egenskab for ham, som ikke er med sjæl og krop. Hvorfor er det, jeg siger, at den ikke er med sjæl og krop? Fordi når vi som skabninger lever, så er det en samling af to ting. Krop og sjæl. Når sjælen forlader kroppen, hvad sker der så? Så indtræffer døden. Er det ikke korrekt? Når sjælen forlader kroppen, så dør kroppen. Så vores liv er et spørgsmål om sjæl og krop, der er samlet. Derimod Allahs liv ikke med sjæl og med krop, og ligner ikke skabningernes beskrivelser. Livet af de levendes herre ligner ikke deres liv. Altså livet af de levendes herre ligner ikke deres liv. Så Allah subhanahu wa ta'ala er beskrevet med, at han er levende, og hans liv ligner ikke skabningernes liv. Og han er al-qayyum. Al-qayyum er en af Allahs egenskaber, som man skal have kendskab til, og som på dansk betyder uafhængighed. At Allah subhanahu wa ta'ala er uafhængig af det skabte. Han er den uafhængige, det vil sige, at han har ikke brug for dig. Han har ikke brug for os. Han har ikke skabt os, fordi han har brug for os. Han har ikke skabt tronen, fordi han har brug for den, ligesom nogle uvidende mennesker siger, wal-iyadhu billah, der siger, at Allah har skabt tronen, og så satte han sig på tronen. At sidde vil sige, at man er i behov. Allah subhanahu wa ta'ala har ikke skabt tronen for at sidde på den. Allah subhanahu wa ta'ala skabte tronen for at vise sin magt, og altså ikke for at tage den som en plads for sig, subhanahu wa ta'ala. Så Allah subhanahu wa ta'ala har ikke skabt skabningerne, fordi han har brug for dem. Allah subhanahu wa ta'ala har ikke brug for nogen eller noget. Allah subhanahu wa ta'ala har eksisteret evigt, uden en begyndelse, uden at han havde behov. Og efter Allah subhanahu wa ta'ala skabte skabningerne, er han stadigvæk den uafhængige, den der ikke har brug for nogen eller noget. Men vi har brug for ham. Vi kan ikke undvære Allah subhanahu wa ta'ala i et øjeblik. Vi er afhængige af ham subhanahu wa ta'ala. Vi har behov for ham subhanahu wa ta'ala. وَمَا مِن دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا. Det vil sige, der er ikke en skabning på jordens overflade, undtagen at dets underhold leveres af Allah. Dets rizq leveres af Allah subhanahu wa ta'ala. Så Allah subhanahu wa ta'ala er den uafhængige, der ikke har brug for nogen eller noget.
Allah subhanahu wa ta'ala har ikke brug for solen eller månen. Allah subhanahu wa ta'ala har ikke brug for mennesker eller dyr. Allah subhanahu wa ta'ala har ikke brug for dine handlinger. Allah subhanahu wa ta'ala har ikke brug for dine handlinger. Om du gør godt, så tilkommer det dig i det næste liv. Om du gør ondt, så skal du påtage dig regnskabet. Gør du godt, så gavner du ikke Allah, men du gavner dig selv. Gør du ondt, så skader du dig selv, og du skader ikke Allah subhanahu wa ta'ala. Allah gavnes ikke og skades ikke. Allah subhanahu wa ta'ala besidder enigheden. Således er Allah en guddom i betydning af, at han ingen partner har i sit selv, i sine egenskaber og i sin gøren. Allah subhanahu wa ta'ala siger i Al-Quran, وَإِلَهُكُمْ إِلَهٌ وَاحِدٌ, som betyder, og jeres herre er en guddom. Han er skaberen, som beskrev sig selv og sagde, أَفَمَنْ يَخْلُقُ كَمَنْ لَا يَخْلُقُ, som betyder, vil den, der skaber, ligestilles med hvem end, der ikke kan skabe. Så han subhanahu wa ta'ala er ulig samtlige skabninger. Det vil sige, at han ligner ikke noget blandt sine skabninger, og intet blandt hans skabninger ligner ham subhanahu wa ta'ala. Derfor siger vi, mahma tasawwar, fallahu bi khilafi dhalik, det vil sige, hvad end du forestiller dig i dit sind, der er Allah subhanahu wa ta'ala forskellig fra det. Sådan kender skabninger deres herre. Og den, lyt godt med, kære bror og søster, og den, der siger, eller tror på noget, der modsiger dette, besidder intet kendskab til Allah. Og den, der ikke anerkender Allahs eksistens, svarer til den, der siger, at dette univers ikke er skabt, og den, der siger, at Allah ikke er evig, svarer til den, der siger, at Allah er skabt, og den, der siger, at Allah ikke er evendelig, er ligesom den, der siger, at tilintetgørelse er muligt for ham. Og den, der siger, at Allah ikke er beskrevet med hørelsessyn, er ligesom den, der siger, at Allah er døv og blind, og så fremdeles i hvad angår de øvrige nævnte egenskaber. Så stift bekendtskab med disse, kære bror og søster. Lær dem, memorer dem, og lær andre dem udenad, ligesom dine børn og dine familiemedlemmer. Sådan er du på den rette sti. I det, den rette tro på Allah subhanahu wa ta'ala er en nøgle til det hinsides. Det hinsides er det rette kendskab til Allah subhanahu wa ta'ala, og uden at sammenligne ham med skabningerne. Desuden, sallallahu alaihi wa sallam, i denne her hadith, han sagde, at du tror på Allah og hans engle. At du tror på Allah og hans engle, det vil sige Allahs ærede engle. Så vi som muslimer, vi er forpligtet til at tro på englene. Og englene, det er ikke et spørgsmål om gode tanker, ligesom nogle uvidende mennesker sagde. De sagde, det er et spørgsmål om onde tanker. Og engle, det er et spørgsmål om hvad? Om gode tanker. Og altså ikke, at der findes en art, som Allah har skabt, som hedder englene. Og det er i kontrast med, hvad der er fremkommet i Al-Quran, og i kontrast med det, som profeten sallallahu alaihi wa sallam har meddelt os om, og i kontrast med den her hadith, som vi omtaler i dag, i det Jibril alaihi salam er den, der kom til profeten Muhammad for at lære sahaba om troen. Så at have kendskab til de her engle er en vigtig ting. At have kendskab til de her engle er en vigtig ting, og Allah subhanahu wa ta'ala har omtalt den blandt andet i surat Al-Baqarah. Allah ta'ala siger, من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين, som betyder, den, der er fjende af Allah, hans engle, hans sendebud, Gabriel og Mikael, er vantro, og de vantro er Allahs fjender i surat Al-Baqarah vers 98.
Og Allah Ta'ala siger desuden i surat An-Nisa, vers 136, وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا بَعِيدًا. Som betyder, at den som fornægter Allah, hans engle, hans bøger, hans sendebud og dommedag er vildfaret betydelig. Det vil sige, at han er en voldsom vildfarenhed. Så kære troende, ved at det er en pligt at tro på eksistensen af englene. Og de her engle, de er uhåndgribelige. De er lysholdige legemer, lysagtige legemer. De er skabt af lys. Og de er i deres beskaffenhed, de er uhåndgribelige. Så Allah subhanahu wa ta'ala har skabt dem af lys, og de er i deres væsen uhåndgribelige. Men de besidder nogle erhverdige sjæle. Så deres sjæle er erhverdige. Således er de her beærede skabninger hverken mænd eller kvinder. Engle, de er ikke mænd, de er heller ikke kvinder. De spiser ikke, de drikker ikke, de sover ikke, og de trættes heller ikke. Ja, de bliver ikke trætte ligesom os. Når du gør noget, så bliver du træt. Derfor har du behov for at sove. Så sover du, så får du energi, og så videre. Hvorimod englene, Allah subhanahu wa ta'ala har skabt den sådan, at de ikke bliver trætte. De bliver ikke udsat for træthed. Alt deres tid er i lydighed. De tilbeder Allah subhanahu wa ta'ala alle sammen. Og de her engle, de formerer sig ikke. Det vil sige, de får ikke afkom. De får ikke børn og børnebørn, ligesom vi mennesker og djinn gør. Allah subhanahu wa ta'ala har skabt alle engle på en gang. Og ingen har kendskab til englenes antal på nær Allah subhanahu wa ta'ala. Ingen har kendskab til englenes antal er på nær Allah subhanahu wa ta'ala, og det siges, at deres antal er flere end bladene på træerne, flere end regndråberne og mere end sandkornene. Allahu Akbar. Og her er det vigtigt også at påpege, at de her engle, de har en fri vilje, ligesom du har en fri vilje, og ligesom djinn har en fri vilje, og dog vælger de kun lydighed. Så de trodser aldrig Allah subhanahu wa ta'ala i hvad han beordrer dem til. Men de udfører, hvad de bliver befalet. Så de her skabninger, de er ansvarlige. Og nogle af dem er betroet nogle opgaver. Ligesom for eksempel at styre regn, at styre planter og vegetation. Nogle af dem er betroet at nedskrive menneskenes handlinger. En af dem er betroet at udtrække sjælene. Og nogle af dem sågar at værne om menneskene mod djævlene og chikane. Selvfølgelig uden at kunne afværge det, som Allah subhanahu wa ta'ala har skæbne bestemt for de her mennesker. For det, som Allah vil have skal ske, vil være, og det, som Allah ikke vil have skal ske, vil ikke være, og dermed aldrig nogensinde indtræde i eksistens. Så de her engle, Allah subhanahu wa ta'ala betroede dem nogle opgaver. Nogle af dem er betroet nogle opgaver, ligesom for eksempel at videregive hilsner til det mægtige sendebud sallallahu alaihi wa sallam, eller at optælle nedfaldende blade fra træer. Så ja, når du hilser på sendebud sallallahu alaihi wa sallam, selvom du er fjern fra profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, så er der nogle engle, der er betroet at videregive de her hilsner til det mægtige sendebud. Så englene er skabt af Allah subhanahu wa ta'ala, og deres oprindelse er ikke som mennesker. Deres oprindelse er ikke som mennesker. Mennesker er skabt af jord og vand, en blanding af jord og vand, hvorimod englene, deres oprindelse er lys. Allah subhanahu wa ta'ala har skabt noget lys, ligesom det, der fremkommer om sendebud sallallahu alaihi wa sallam i den kendte hadith, som er berettet af Imam Muslim. Profeten sallallahu alaihi wa sallam sagde, خلقت الملائكة من نور وخلق الجان من مارج من نار وخلق آدم مما وصف لكم, som betyder, englene blev skabt af lys, og djævlene blev skabt af ren ildflamme, og Adam blev skabt af hvad der er blevet beskrevet for jer. Det vil sige, at han blev skabt af jord og vand. Allah subhanahu wa ta'ala har skabt de her engle med vinger. Så har englene vinger? Ja,
de har vinger, men de er ikke mænd, og de er kvinder. Så de er altså ikke ligesom kristne afbilder dem i deres højtider. Enten så afbilder dem i form af kvinder, afbilder dem i form af små spædebørn. Englene er ikke spædebørn, og englene er ikke kvinder, og de er heller ikke mænd. Så nogle af de her engle, de har 2 vinger, andre har 4, andre har 6 vinger, og nogle endnu flere, og Allah giver nogle af dem et endnu højere antal vinger end dette. Der er fremkommet en autentisk udtalelse fra vor profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at den mægtigste engel, ærkeenglen Jibril alaihi salam, blev skabt med 600 vinger. Blev skabt med 600 vinger. Allahu Akbar. Så en mægtig skabning. Den her engel er Jibril alaihi salam, som er den bedste skabning. Men her, kære bror og søster, vil jeg påpege, at han ikke er den største størrelsesmæssigt. Han er ikke den største engel, som Allah har skabt. Der findes engle, der er langt større end ham. Der findes engle, der er enorme i forhold til Jibril alaihi salam. Og Jibril alaihi salam, han spurgte profeten sallallahu alaihi wasallam en dag. Han sagde, spørg Allah ta'ala om at lade dig se mig på min virkelige udseende. Så spurgte profeten Muhammad, og så manifesterede Jibril Muhammad med blot 2 af hans 600 vinger. Kun 2. Og så dækkede han horisonten. Han dækkede horisonten. Jeg ved ikke, om I har været i nogle af de lande, hvor du ser de her enorme, mægtige bygninger. Kaldes måske en skyskraber. De her mægtige høje bygninger. Når du kigger på dem, subhanallah, de her 2-3 etager. Hvis du kigger nedefra, du tænker, Allahu Akbar, hvor stort det er. Man bliver helt... Profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da han så Jibril alaihi salam, og Jibril han dækkede, hvad der mellem øst og vest. Det vil sige, det eneste, der kunne synes, det var Jibril alaihi salam. Profeten sallallahu alaihi wasallam kunne ikke udholde det her syn. Så profeten alaihi salatu wassalam besvimede. Men Jibril alaihi salam, han omdannede sig hurtigt i menneskelig skikkelse, og så greb han om profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, og det var ærefuldt for Jibril alaihi salam. Det var en ære for Jibril at tage om Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Profeten besvimede, grundet det, som han har set. Til trods for, at profeten Muhammad er langt stærkere end os. Profeten Allah Ta'ala gav ham en styrke af 40 mænd, men han kunne ikke udholde det her vidunder, det her mægtige syn. Så Jibril alaihi salam, han transformerede sig til menneskelig skikkelse, og så omfavnede han sendebud sallallahu alaihi wasallam. Da profeten åbnede sine øjne, så sagde han til Jibril alaihi salam, jeg havde ikke forestillet mig, at Allah Ta'ala har skabt en skabning på den her størrelse. Så hvad sagde Jibril til ham? Han sagde til ham, ja Muhammad, han sagde til ham, Allah Ta'ala har skabt mig med 600 vinger, jeg har blot vist 2 af dem. Hvad sagde han? Han sagde, Allah har skabt mig med 600 vinger, jeg manifesterede blot 2 af dem. Og så sagde han til profeten sallallahu alaihi wasallam, Allah Ta'ala har skabt en engel ved navn Israfil, den her mægtige engel, som er betroet at blæse i hornet på dommedagen. Så når han blæser, så dør alt levende. Alt levende, til en grad, at nogle ulema sagde, Jibril alaihi salam dør. Og så genoplever Allah ham, og derefter så blæser han for anden gang. Men i hvert fald, Jibril alaihi salam beskrev den her mægtige engel. Han sagde, Allah har skabt ham med 600 vinger. Han har 600 vinger, og han sagde, en af hans vinger fylder min 600 vinger. Allahu Akbar. Så forestil jer, hvor mægtig den her engel er. Og han er en mægtig skabning. Jibril alaihi salam er en mægtig skabning i størrelse, og en enorm styrke. Allah Ta'ala beskrev ham i Al-Quran ved at sige, Allamahu shadidul quwa. Det vil sige, den umådelige stærke underviste Muhammad. Og det var Jibril alaihi salam. Forestil jer, at Jibril alaihi salam, han stiger fra jorden til over de 7 himle på et øjeblik. Sikke en mægtig fart. 600 vinger. 600 vinger. Så når han bruger sine vinger til at flyve, så er han meget hurtig i fart. Alaihi salam. Allah Ta'ala har nævnt ham i Al-Quran, at han er nævnt 2 gange i surat Al-Baqarah.
den her mægtige engel, den bedste engel, som var blevet betroet åbenbaringerne til profeterne. Så de her engle, kære bror og søster, de er mægtige, og nogle af dem er større end andre i form, og nogle af dem er stærkere end andre i styrke, og nogle af dem har 2 vinger, nogle af dem har 4 vinger, nogle af dem har helt op til hvad? Til 600 vinger. Og kan I huske, da jeg omtalte de her mægtige engle, tronens bærer, hvis antal er 4 nu om dag, deres størrelse er enorme. Deres bygning er titaniske. Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, udhina li an atahaddatha an malakin min malaikati al-arsh min hamalat al-arsh min udhina li an atahaddatha an malakin min malaikati Allah min hamalat al-arsh ma bayna udhunihi ma bayna shahmat udhunihi wa atiqihi masiratu 700 am. Det vil sige, jeg fik tilladelse til at berette om en af de engle, der bærer tronen. Afstanden mellem hans øreflip og skulder er 700 år for den hurtigt flyvende fugl. Allahu Akbar. Sikken mægtige engle, de her engle er. Så troen på engle er stadfæstet i Al-Quran. Og de her engle, det er vigtigt lige at påpege, at de kan antage andre skikkelser end deres oprindelige. Altså deres oprindelige skikkelse, som Allah har skabt dem på. Det her er stadfæstet i flere hadith, og blandt andet den her hadith, som vi er i gang med at forklare i dag. Jibril alaihi salam kom til profet Muhammad sallallahu alaihi wasallam i forskellige skikkelser. I blandt de skikkelser, som han kom til profet Muhammad i, at det er i skikkelse af en mand med kridhvidt tøj og kulsort hår, som nævnt i den her hadith. Men her er det vigtigt at pointere, at når englene antager en mands skikkelse, de vil aldrig antage en kvindes skikkelse, men når de antager en mands skikkelse, der vil det være et kønsorgan. Okay? På den anden side antager de ikke kvindelige skikkelser, som visse folk fra ikke-muslimske menigheder ellers hævder. Wal'iyadu billahi ta'ala. Allah Ta'ala siger, Inna alladhina la yu'minuna bil akhirati la yusammuna al malaikata tasmiyat al untha. Som betyder, de der ikke tror på det hinsides, betegner bestemt englene med hunkønnet i surat An-Najm, vers 27. Derfor skal man udvise agtpågivenhed mod at tro på det her. Så ja, englene magter at antage en anden skikkelse end deres oprindelige skikkelse, men når de antager en mands skikkelse, så er det uden et kønsorgan. Og i denne her sammenhæng er det vigtigt lige at påpege, at hvad angår historien om Harut og Marut, som er udbredt i visse bøger, såkaldte islamiske bøger, eller i bøger, der ikke er fra muslimerne, at den beretning, som er nævnt, er faktisk ikke en muslimsk beretning. Det siger om de 2 engle, Harut og Marut, som nedsteg i byen Babylon, det gamle Irak, at de her 2 engle, at de kom i skikkelse af mennesker, 2 mandlige skikkelser, og så blev de forført af en kvinde, og de fik et valg mellem at drikke alkohol, at bedrive hor med en kvinde, og at dræbe et barn, en dreng, at dræbe et menneske, og så sagde de, vi vælger det, der er mindst voldsomt, og så siges der i den her usle historie, den her usande historie, at de drak alkohol, så blev de, og så voldtog de kvinden, wal'iyadu billah, de havde samleje med en kvinde, og så dræbte de et barn. Den her historie har ikke noget sandhed i sig, og den er ikke fra islam, men det er rigtigt, der findes 2 engle, der hedder Harut og Marut, og Allah subhanahu wa ta'ala har meddelt om den i surat Al-Baqarah. Surat Al-Baqarah, Harut og Marut, de her 2 beærede engle, som blev nedsendt i Babylon, og Allah subhanahu wa ta'ala nedsendte dem med en visdom, og det var, at de skulle lære folk om trolddom, ikke for at folk skulle udøve trolddom, men for at folk skulle lære at skelne mellem trolddom og mirakler. Sådan så at folk kunne skelne mellem, hvad trolddom er og hvad mirakler er. Så ja, det er korrekt, at Allah subhanahu wa ta'ala nedsendte 2 engle i Babylon, hvis navn er Harut og Marut.
يعلمان الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. I hvert fald Allah Ta'ala har meddelt om deres til jorden, men de her 2 engle er nogle beærede engle. Så ja, det er rigtigt, at engle de magter at antage skikkelser, blandt andet fugleskikkelse, men for eksempel aldrig vil de antage en skikkelse af en slange for eksempel, eller en skorpion, eller for eksempel en hund, eller en gris, eller lignende. Og alle de her engle, de er awliya, og de er muslimer alle sammen. De er alle sammen awliya, det vil sige, de har en høj status af Allah subhanahu wa ta'ala. De er nogle beærede, nogle noble skabninger, som Allah subhanahu wa ta'ala har rost i Al-Quran, og han beskrev dem med La ya'sun Allah ma amarahum, wa yaf'aluna ma yu'marun. Det vil sige, de misadlyder Allah aldrig, men de udfører, hvad de bliver påbudt. Det vil sige, at de aldrig ulyder imod Allah, hvad han påbyder dem, men at de gør, hvad de bliver befalet til i surat At-Tahrim, vers 6. Desuden er himlene propfyldt til randen med engle. Profeten sallallahu alaihi wasallam sagde, der er ikke et mellemrum i de 7 himle på størrelse med en fod eller en håndflade, uden at der er en stående, bukkende eller knælende engel der. Det vil sige, at de her engle er i konstant tilbedelse, og de fylder himlene. Og som vi godt ved, at der er 7 himle, hvis størrelse er enorme. Så vi må ikke gøre grin med englene. Vi må ikke ringeagte englene, for det er blevet tilkendegivet i vores religion, kære bror og søster, at den, der gør nar en engel, begår vantro og træder ud af islam. Vi spørger Allah subhanahu wa ta'ala om beskyttelse derimod. Så den, der udviser fjendtlighed mod englene, er ligesom den, der udviser fjendtlighed mod Allah subhanahu wa ta'ala. Som jeg nævnte i verset tidligere, at Allah subhanahu wa ta'ala har sagt, Man kana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibril wa Mikala, fa inna Allah aduwan lil kafirin. Som betyder, at den, der er fjende af Allah, hans engle, hans sendebud, Gabriel og Mikael er vantro, og de vantro er Allahs fjender. Og her er det vigtigt, at jeg lige nævner kort, inden jeg afslutter det her oplæg, at Satan ikke hører til englene, men at han er en anden art. Han er djævlearten. Det vil sige, at Allah subhanahu wa ta'ala skabt ham af ild, hvorimod englene er skabt af lys. Og desuden så beskriver Allah ham med i Al-Quran, at han er vantro, og at han bedrev ulydighed, og at han protesterer. Og vi sagde tidligere, at der er nævnt i Al-Quran om englene, at de ikke misadlyder Allah subhanahu wa ta'ala, men de udfører alt, hvad Allah subhanahu wa ta'ala påbyder dem. Okay? Så det, som nogle folk påstår, at Satan var til at starte med en engel, er ukorrekt, og det forholder sig ikke sådan. Barakallahu bikum, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad, sayyid al-awwalina wal-akhirin. Det var, hvad jeg havde til jer i dag, inshallah. Næste uge, så fortsætter vi med den her hadith, og jeg regner nok med, inshallah, vi får den afsluttet næste uge. Barakallahu bikum. Husk mig i jeres dua, og I må have en rigtig god aften. Assalamu alaikum wa rahmatullah.